Lasse Nielsen, 3 sejre, 2 sejre i streg, god start for foråret. Hvilke ord vil du sætte på det? Jamen først og fremmest, så var det jo dejligt at kunne vinde her på hjemmebane i den første kamp i foråret. Det er selvfølgelig, altså for mig er det altid de 3 point, der er alt overskyggende, men jeg synes egentlig også, det blev en sikker sejr i dag. Lidt ærgerlig over, at de får det mål, så vi ikke kunne holde et clean sheet mere. Man kan sige, at sidste gang var vi heldige med at holde clean sheet, i dag var vi måske lidt uheldige, fordi jeg havde svært ved at få øje på det straffespark, men alt i alt, så er der jo rigtig mange positive ting at tage med. Jeg er rigtig glad på Bachmanns vegne, kommer ind og leverer sådan en præstation der efter en lidt turbulent uge med skader og de ene og de andre meldinger, så. Og så har du fjeder i skoene, eller hvad sker der, for du hopper godt nok højt der, hvor du pander den til 1-0? Ja, det er lige før jeg er på vej ned, at jeg er oppe for tidligt, men der var god hangtime på den. Og så løber du ud på sidelinjen, da du har scoret. Hvem skulle du have fat i? Det var Morten Karl, som jeg dedikerer det mål her til. Det var fantastisk arbejde, han har gjort. Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at jeg har haft lidt urytmisk preseason med en ledbåndsskade, som jeg fik på træningslejen. Og der har vi bare arbejdet knaldhårdt for at blive klar, og det lykkedes heldigvis. Stort tillykke med det, Lasse.